Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Kender du måske sådan en kasse her, man har ved siden af sin symaskine? Det ender med et fantastisk dejligt sammensurium, og man har købt nogle ekstra trykfødder. Og de er måske nede i kassen, men hvad pokker var det nu, man skulle bruge dem til? Det her rod, det kan simpelthen organiseres i en taske til dine trykfødder. Både Faf og Husqvarna Viking har lavet nogle smarte tilbehørsæsker, eller tasker. Og sådan en taske kan virkelig rumme alt, hvad der har med dine symaskiner at gøre. Både hjemme i systuen, men også hvis du skal på farten. Den indeholder de her lommer. Lommerne er praktisk indrettet, så du kan have din trykfod, og du kan have en syprøve. For hvad er det nu, den trykfod skal bruges til? Her er det en paspoleringsfod, så jeg har en lille prøve på en paspolering, og jeg har min paspoleringsfod. Jeg kan have alle mine småtingsgrej, der vedrører min symaskine. Og jeg kan have sådan lidt større ting, både sakse og så videre. Så lommerne er med store rum. Denne her er der 4 af. Her er der 6 i den størrelse. Og så er der 2 med 12 i den lille størrelse. Lommerne er monteret her med velcrobånd. Du skal enten låne din veninde nogle trykfødder, eller du bare lige skal have lidt med på kursus. Så kan man altså nøjes med at tage en indsats med. Men ellers er tasken selvfølgelig også praktisk at have med, hvor man kan have alt, der vedrører sin symaskine. For eksempel instruktionsbogen, du kan have pedalen og ledningen, og du kan for eksempel også måske have dit garantibevis og dine værkstedssedler, hvornår maskinen er blevet set efter. Så en super god taske, hvor der er så mange muligheder for at lave en god opbevaring, og man kan huske, hvad tingene skal bruges til. Hvis ikke det er nok med de her lommer, så er det muligt at tilkøbe ekstra lommer i de forskellige 3 forskellige udgaver, der er. Så super praktisk og overskuelig indretning, og både i en fin lys version her, og i den smarte knaldfarvede, jeg synes det ligner lakridskonfekt her fra. Så væk fra det her rod og over til noget organiseret, smart håndtering.